Lige der hvor jeg bor. Ja. Jeg startede for alvor for 10 år siden. Altså der startede jeg i klubben, og det var ikke dybt seriøst at træne dengang. Det var bare lige at komme op mandag en gang imellem og forrøre sig lidt. Men ja, for 10 år siden, og det har så udviklet sig videre til min ret eliteorienterede karriere, kan man næsten godt kalde det her nu. Hvor jeg synes, jeg har opnået meget. Jeg ligger lige der, hvor jeg vil ligge i landet, med hensyn til ranglister og sådan. Så jeg er meget tilfreds med der, hvor jeg er nået til, og jeg er glad for, at jeg ikke stoppede med atletik. For der var en periode, hvor jeg ikke følte mig så tilfreds med de resultater, jeg hvad skal man sige, kom med. Men jeg holdt ved, og jeg er glad for, at jeg gjorde det, og jeg er stadig laver det. Jeg plejer at træne 2 gange per træningssæt, så træner jeg de der 4 gange om ugen. Så uden det helt store problemer, så ryger det meget nemt over de 10 timer. Til at starte med, så vidste jeg ikke, hvad jeg ville lave, så der lavede lidt af det hele, men eftersom jeg blev ældre og ældre, og jeg fandt mine interesser og sådan, så besluttede jeg mig for at specialisere mig inden for kast. Og den dag i dag, så laver jeg hovedsageligt kuglestød som min hovedkompetence. Det er klart den, jeg hvad skal man sige, brillerer mest i. Det er den, jeg bedst kan lide at lave, og det er også den, jeg klart er bedst til i landet. Min mor, hun vil meget gerne have, at jeg går med til sociale arrangementer og fester, og hun synes, fordi hun selv var sådan glad for fester og sociale arrangementer, dengang hun gik i gymnasiet, så synes hun også, at det skulle jeg også. Hvor min far, han er lidt mere, hvad skal man sige, forståelig overfor, at jeg hellere vil gå til sport. Fordi da han selv gik i gymnasiet, der var han også lidt mere sådan tilbageholdt angående fester og sociale arrangementer. Men de støtter mig begge to rigtig meget i, hvad jeg gør, og jeg ved, at de kun bliver mig det bedste. Ja, det er jo alle de medaljer, jeg har vundet igennem min karriere som atlet, I guess. Jamen, det betyder meget for mig. Det er jo ligesom, hvad skal man sige, det er jo mit bevis for, at jeg har lavet noget. Altså, det her er jo, hvad skal man sige, mit resultat. Det er det vel. Altså, det er mine resultater i alt det, jeg har lavet, og det betyder meget for mig, og jeg ved også, at min far, han er rigtig glad for, at jeg går op i konkurrence, og at han ved, at det her, det betyder meget for mig. Så de her medaljer, det betyder rigtig meget for mig, og jeg er utrolig glad for, at jeg har hvad skal man sige, være i stand til at kunne præstere så godt, så jeg kan få alt dem her, så det betyder en del for mig.